totalt ligegyldigt. Undervurderet. Jeg ved ikke engang, altså overvurderet. Jeg kan ikke se noget jo. Det er kun legender, der spiller den. Alle de andre, de ved ikke, hvad de går glip af. Jeg kan ikke se noget helt jeg korset jo. Jeg hader det. Jeg kan ikke lide det. Jamen, han fatter heller ikke noget. Han er også bomben og overvurderet også. Overvurderet. Undervurderet. Han kan sgu erstattes af alle. Fucking overvurderet i situationer. Ja. Hvad synes du? Det er mere sådan noget, jeg tror det er sådan noget første situation, de snakker Jeg tror det er undervurderet. Kom an synes på, jeg hvilken situation der er. Altså i sådan en one-on-one, altså folk forventer, at Ja, det for er fanden, ja. Hvis du ikke ved, hvor han er henne i forvejen. Men mest fordi, man ikke... Fordi man ikke dør på det, eller? Nej. Hvis du skal finde ud af, hvor folk er henne, og du er alene, så er det måske nice nogle gange lige at fake plan for lige at høre steps. Ja. Hvis begge to ved, okay, hvor de er, eller Ja, så er det bare ved, højt. hvor sigten er, jamen, så skal man da være med fake plan. Ja. Fordi folk... Det er undervurderet, fordi man ikke gør det nok. Enig. Så den er mega overvurderet, synes jeg. Kom an på, hvilken situation der er. Det bliver over. Folk, de kommer ikke fra. Altså. Enig. Det er også på. Det er sådan et politikersvar, du skal give nu, tror jeg. Fucking overvurderet. Sumu, han kan ikke. Ej. Det er jo svært at sige nu, men der er jo mange, der taler højt om det. Men jeg vil sige, det er jo også et nyt hold, jo. Ja. Det er ligesom også, vi er også et nyt hold. I fair rate. Så kan man sige hverken eller. Ja. Midt imellem. Det kan man godt. Monassi. Altså jeg så ham spille til Katowice, og jeg synes, han gør det faktisk rigtig godt. Jeg synes, han er fair rate. Det er fair rate. Men jeg synes også, han får meget praise for det. Så Ja, det altså, er ligesom ikke, det, man skal Det er veje jo op. ikke fordi han er, du ved, sådan virkelig sindssyg, som man ser andre AVP-spillere som. Jeg tror også bare, Men det er jo med, up at and coming jo. ja, han er så ung, Ja. og han performer godt. Så jeg vil sige undervurderet. Der var vildt meget hype om ham. Ja, og rigtig meget hype. Han har også spillet godt. Og han har spillet godt. Så. Ja, men han får også rigtig meget ros. Han får for meget ros. Okay. Så du siger overvurderet. Jamen altså, Ellers nu kommer jeg til siger at vi lyde som- hverken eller. Jamen altså, jeg vil sige, ja, det synes jeg. Fordi at, du ved, alle snakker om ham, og alle siger, hvor god han er. Men han har ikke 100% været den der har vundet kampe for dem endnu. Men lad os sige hverken eller. Altså, Ja, lad os være søde her og sige hverken heller. Han er jo så god, som de siger, men han er ikke, du ved, sådan, hvor jeg tænker, det er den, AVP-spiller, jeg er mest nøjeren over. Altså, Han er jo ikke simpel. Nej, det er han ikke. Ikke endnu. Men det kan han blive. Han er jo kun 12,5 eller 12. Han er 16. 15, 16. Men han er god. Jeg vil sige, ja, det ved jeg fandme ikke. Nogle af dem er jo både en investering et eller andet sted, fordi pengene de forsvinder ikke, du kan ikke ud af vinduet. Så det er jo også sådan lidt, Det er fair Ja, det er vurderet. fair vurderet. Ja, det er der bare. kom an på, hvad fanden du køber. Altså, hvis du køber et eller andet helt hovedløst gøjlerskin, der lige er kommet ud til prisen, lige når kassen er blevet åbnet, så giver du sådan noget 100 euro for den, og så ser du ikke, om den falder eller om den stiger. Jeg har det sådan. Altså, det er overvurderet, med mindre, at man kan tjene penge på det. Altså, Enig. så kan jeg godt se fidusen i det, men for kosmetikken og sådan noget, ja, det er det sgu overvurderet. Penge. Penge er penge. Og det er lækkert. Og det er fucking lækkert. Facts. Magic kort. Magic kort. Okay, Eller det er Yu-Gi-Oh! Og sådan noget. Jamen er det ikke det samme som skins? Ved Pokémon. Men er det ikke det samme som skins? Det er fandme, altså det er jo sådan, at man i 90'erne, man sad og spillede Pokémon. Snakker vi kun kortene eller spillet? Jeg spiller Pokémon i dag. Jo, men du kan tjene penge på det. Har du set Charizard? Han sælger jo for et eller andet. Når du tænker kortene. Ja. Når jeg troede på Game Boy. Hvis det er folk, der spiller på Game Boy, så skal de til at komme lidt videre i deres liv, skal det ikke det? Det gør det heller ikke. Jeg tror, det er en fair vurdering, at det var nice, da man var lille, og så det begyndte at aftale lidt. Ja, og der er jeg ikke. Hvis man spiller spillet eller Pokémon Go, hvis man stadigvæk er med på det, så skal man nok droppe det. Der er vi enige. Men kortene... Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der gør det. Men drop det. Overvurderet. Fuldstændig overvurderet. Vi kan godt køre fastelavnsboller, fordi det ved jeg, det er fucking undervurderet. Det var ikke det var helt hulet lige andet, ikke? Du har fået de helt gode. Hvad er de helt gode? Det er sgu da ikke bare den, den der børne-en der, med den der klat chokolade ovenpå, og så er det det der ulækre noget inde i. Nej, jeg synes, det er nice, men det er jo helt vanvittigt, hvad det er blevet blæst op til. Det er helt vildt. Altså, det smager godt jo, men du kan ikke betale så meget om fastelavnsboller. Hvad er den gode så? Det er den der... Hvad hedder den? Den hedder...
Sabanar fastelavnsbolle fra Lavkagehuset. Det er sgu en banger. Er den god? Den er fucking god. Superconfig, de elsker den. De synes, det var kæmpe. Det skulle faktisk ikke undre mig. Men du ser også lige på 2 atleter herovre, ikke også? Modsat 2 fjumser før i dag. Altså, jeg kan godt lide fastelavnsboller, og jeg ville sige undervurderet. Men hvis der findes en, der er bedre, end de rigtige, Så er det mega undervurderet. så er det jo mega undervurderet. Jamen det er det også. Men hvad er de rigtige? Hvad snakker du om der? Snakker du bare om de der runde? Jeg tænker, at man går ned til bageren, eller mor har bagt den til en, eller noget. Ja, mor har sgu ikke lavet en sabanar til dig. Det er en ting, der er 100. Så kender du ikke min mor. Det gør jeg ikke. Ikke nu. Jeg vil gerne. Men Vil du undervurderet. gerne det? Undervurderet. Mega gerne. Okay. Jeg kan godt lide at have så tæt forhold med mødre. Jeg har mødt din mor. Det har jeg faktisk. Au! Ja, det er blast. Kontrollerende og sagde, jeg er en Basses mor. Din far sagde, jeg er en Basses far. Mm. De er Undervurderet eller overvurderet? Det er kæmpe meget undervurderet. Altså, det er 2 spidse mennesker. Jeg vil ikke sige noget, der ikke kan bruges på kamera, men de ser godt ud. Har jeg arvet noget, eller? Ja, alle de dårlige ting. Undervurderet. Det har jeg ikke, altså. Det var undervurderet. Det er overvurderet. Det er overvurderet. Ja, Det er fucking det er fucking overvurderet. Man skal ikke bruge dem så alligevel, vi sidder noget hele tiden. Det er jo ligegyldigt, altså. Altså, det skal gøres, og altså, man skal også træne den røv. Altså, der skal trænes røv, og der skal trænes legs, og det skal bare gøres. Og det, hvis man ikke gør det, så er det bare et øve. Det han sagde. Jeg kan snakke meget, jeg er så sulten. Hvor Prøv godt at er se. tykker? Ja, du må så så mange, du har lyst til. Hvad er bedst? Lyserød eller Totalt kedelig jern, totalt original. Wild cherry. Jeg snupper din wild cherry. En her. original rød guy. Er du bare rød, guy? Ja, jeg skal ikke overhovedet. Ja. Hvad sker der? Har du sådan nogle sindssygt nice fingre, eller hvad? De er små og lange. Vent, hvad? Ej, der er 2 i 1. Jeg tror, de er færgedøde. Undervurderet. Jeg tror, det er det er godt. Den er så god, jeg tager 2. Nå, de er gode. Undervurderet. Jeg er sgu undervurderet. Overvurderet. Overvurderet. Det kan man sgu godt komme frem på. Ja. Ja, Det er vigtigt, du stadig var spillet. Det vil jeg til at sige. Selvfølgelig er det vigtigt, du passer alt muligt andet, men hvor du bliver kun god ved at spille spillet. Man bliver ikke god af at kun at spille computer og spise McDonald's og pille bussemand. Altså, Pelle Bussemand, det kan man godt. Ja, men man bliver ikke bedre spiller af det. Det gør man ikke. Nej, det gør man ikke. Der kommer til at være perioder, hvor du spiller 12 timer om dagen. Ellers så ved du det ikke nok. Men jeg vil sige 12 timer, det er for meget. Fordi man skal også, altså jeg som person har brug for lidt social og Men det snakke er med også mennesker. meget individuelt. Altså, men 12 timer er generelt for meget. Altså, det Det er kan jo være... halvdelen af en dag. Ja, men det kunne måske være Går ikke 8 timer. Går ikke på toilet eller noget, så sidder bare 12 timer og kommer i seng bagefter. Jeg tror, 8 timer er ligesom grænsen, hvor at folk vil splitte det. Fordi vi træner jo meget. Vi træner 10 dage. Ja, 6. Jeg har jo 2 timers pause, men det er jo stadigvæk. Ja. Men ja, altså, ja, det er for meget. Det er for meget. 12 timer er for meget. Det er kæmpe meget overvurderet. Jeg er sgu undervurderet. Undervurderet. Synes jeg er mega nice. Og virkelig alt på, hvad han har. Ja, altså vi fik noget i Polen, der var noget værd lort, for at være helt ærlig. Kan du lide sushi? Sushi er fucking nice, men alle kan lide det, så jeg føler, det er færgevurderet. Men jeg synes, det er undervurderet, hvis du får det fra et godt sted. Alle kan lide det. Jeg elsker det. Ja? Jeg elsker sushi. Jeg kan sgu også godt lide det. Jeg er helt overstået over sushi. Du kan spise det hele tiden, ikke? Altså, Jeg vil frokost, spise frokost, aftensmad, aftensmad. morgenmad. Ja, men alle settings, altså. Nå ja. Hvis det skal være fint, jamen, så kan du tage ud på en lidt dyre restaurant, men hvis du bare er sådan casual og... Hvis man ligger derhjemme med tømmermænd fra dagen før, så kan man godt lige kværne nogle ebi pango. Det kan du i hvert fald. Det kan du fandme også. Det er hvem, der har vist om de råder. Det er Ebi Pango far herovre. Jeg synes, de er overvurderet. Altså, i hvert fald i forhold til, hvad Ja, de er jo sat mig sammen med en idiot. De er jo sat mig sammen med en idiot. Krille og Benja, de kan bestille 4 Ebi Pango-ruller fra Stix og Sushi. Sådan 3 dage i streg. Undervurderet. Fuldstændig undervurderet. Ja. Men sushi generelt kan godt være færdig. Men Ebi Pango. Undervurderet. Ja. Og så tænker jeg bare, det er jeg aldrig træt af. Nej. Det er ligesom Stimorol. Den her. Det Den vil jeg bliver aldrig træt af. Det gør man virkelig ikke.